Hej, jeg hedder Mathias. Jeg vil vise jer lidt steder fra Næstved. Vi er på Lille Næstved skole nu. Der er lidt precision steder herovre. De er meget gode. Kan man se. Sådan lidt rundt omkring. Så har vi taget herovre. Der går jeg over nu. Ja, så er jeg så over taget, som I kan se. Der er lidt muligheder her. Wallrun derovre. Herude. Så et par muligheder. Der er et rimelig sygt hop, hvis man er hardcore nok. Der er lidt mere herovre. Der. Så er vi så kommet over væggen dernede. Der kan man kravle op der. Der er et okay hop lige her faktisk. Og katlip, hvis man er så syg. Mikkel. Der har vi noget okay drop. Mulighed for gatewall derovre. Og kano. Ja, så er jeg nu her. Og taget. Endnu en vej op på taget. Kan I se lidt? Der står sådan lidt mine niveauer. Kan man hoppe ud over der. Det er hvor der ikke. Der er nogle meget gode hop lige her faktisk. Blandt andet her. Altså et til længere op. Muligheder her. Syg wallrun. Der er lidt der. Så skal man så tage hoppe deroppe fra niveauer hele vejen ned. Her. Ind til græsset. Ja, eller billedet taler for sig selv. Syg katlip. Katlip. Derovre er der et par steder man kan hoppe over. Ja, så går vi ned til groundstederne. Ja, så skulle der være lidt mor jo. Så er man frisk på det. Øve diverse vault. Og vi når ikke rullefald til græs. Det er værst. Okay sted. Stille og roligt. Monkey til precision. Små precision. Wallrun. Vinder. Som lige nu. Monkey til kantsten. Eller den anden vej. Så har vi en katlip. For gelænder.
Endnu en katlip. Dog lidt mindre end anden, men stadig en katlip. Skilt. Gelænder. Vindueskarm. Det kan man få meget se ud af. Der er lidt tønvolt 180. Ups. Heroppe kan man lige hoppe op og lande på gelænder, hvis man vil det. Men med en hånd, den er nok ikke så smart. Det var Lillenæset skole. Nu så er jeg videre til næste spot. Vi siger farvel til Lillenæset. Det er ikke en stor afstand. Der har vi så et springvand med okay hopmuligheder. Der er lidt præcis sådan der. Hernede. Gelænder. Det er det menu. Lansen. Og det er så ikke sjovt at falde ned. Og så lidt monkey. I position. Den er ikke så stor. For bilerne over. Klatrevæk der. Katbalance. Sydkatbalance. Op herfra. I den her. Værsgo. Ja, der har vi så kalder for UFO-trekanten. Stadig i Rødmandshavn. Der er sindssygt mange muligheder her. Næstveds parkourbygning. Der er så mange satanister hernede. Men jeg tror ikke de er her om dagen. Håber jeg ikke. Dræb de kristne. Det er lidt af hvert her. God varme op, bare løbe. Hele vejen rundt. En lille legeplads dernede. Så tager vi lige ned til. Hvis du trigger og kan lide flips, så er det godt at hoppe ud fra her. Den er blødt. Der er muscle opsted. Der er, ja, precision. Og her. Så hop herfra til en katlip derovre. Herfra kan du fat i stangen deroppe. Net af hvad. Til mini-walls og precision. Der er nu ikke nogen, der har wallet den her bakke her. Så er der lidt her. Herfra. Derned, derovre. Jeps. Så kører vi mod byen. Siger farvel til Rødmandshavn.